Grace O'Malley, også kendt som Granuali. Jo, hun var en sej pirat, levede et hårdt liv med pirateri og sømænd. Grace O'Malley. Hun blev født i 1530 i County Mayo, Irland. Hun var den eneste datter af Owen og Margaret O'Malley. Hun havde en bror, som nogle historikere mener ikke var Margarets barn. Graces far, der var kendt som Black Oak, var høvding for en magtfuld klan i det vestlige Irland. Yeah. Grace O'Malley, også kendt som Granuali. Jo, hun var en sej pirat, levede et hårdt liv med pirateri og sømænd. Grace O'Malley. Grace O'Malley drev pirateri i 25 år i det irske hav. Hun blev fritaget for en straf af dronning Elisabeth i 1586. Hun fik et barn, der hed Tibert Lundburge. Da hendes far døde, overtog hun hans klan på 200 sømænd. I 1593 var Grace trængt op i en krog. Resten af Irland var på det tidspunkt næsten overtaget af England. Hendes bror og sidste søn var taget som gidsler. Hun skrev et brev til dronningen om, at hun ville holde et møde ansigt til ansigt. Så døde hun i 1603, 18. juni i Rockfleet Castle. Hun blev 73 år gammel og blev begravet i Clare Island Abbey. Hun blev en kendt pirat for at være så modig. Grace O'Malley, også kendt som Granuali. Jo, hun var en sej pirat, levede et hårdt liv med pirateri og sømænd. Grace O'Malley.